Ja, værsgo. Jeg hedder Andreas, jeg er 11 år. Jeg hedder Nikolaj, jeg er 12 år. Jeg hedder Alexander, jeg er 12 år. Jeg hedder Mark, jeg er 10 år. Jeg hedder Andreas, jeg er 11 år. Okay. Jamen dreng, så har vi nogle forskellige spørgsmål, vi stiller her. Og det første, vi har, det er omhandler musik. Og så vil vi gerne høre, hvad for noget musik I hører. Lige pt. Altså, nu til hvad hører I for noget musik til daglig? Rap. Genre eller hvad vi hører? Ja, genre først. Altså, I hører meget forskelligt, kan jeg høre, men hvad hører I mest? Altså, hvis I skal sige noget. Du siger techno. Det gør jeg også. Nick og Jay og Chris Brown. Okay. Og Akon. Okay. Jamen, det er simpelthen et spørgsmål. Er der nogen kunstnere, I kan nævne, for eksempel nu, når I siger techno, ja? Justin Timberlake. Ikke rigtigt. Ikke rigtigt? Nej. Okay. Hvad med dig? Ikke rigtigt? Nej, okay. Nå, men så I siger, at I hører techno. Du siger, at du hører ikke det. Hvorfor hører I præcis det musik, I hører? Hvorfor kan I godt lide det? Det lyder godt. Det har vi hørt så mange gange. Og det lyder godt. Det lyder godt. Hvorfor lyder det godt? Rytmen er god. I kan godt lide, når man har god rytme. Hvilke programmer ser I i dag? Ser I det på fjernsynet, eller hører I det bare på radioen? Jeg hører begge dele. Jeg hører det på MP3 eller på The Voice. Okay, Voice. Første gang I hørte et nummer, sådan, som I godt kan lide, så hvis I sidder og hører The Voice, eller TV, eller MTV, eller sådan noget. Ja, eller... Ja. Men så nu siger I, kan godt lide en god rytme. Kan det så både være noget med hiphop og noget med techno? Ja. Ja. Hvad for nogle ringetoner har I på jeres telefon lige nu? Er det noget musik her? Jeg har Akon. Akon? Okay. Hvad med andre? Jeg har Akon også. Jeg har Johnson, Jimmy Dan, Nick og Jay også. Så det er meget sådan noget hiphop musik i hvert fald? Ja. Okay. Så er der noget computerspil. Hvilke computerspil spiller I til daglig? Robot. Okay. Diablo 2. Nu skal I bare tage noget slæg, dreng. Det ligger der sådan. Altså Diablo 2 og World of Warcraft, det er meget sådan nogle... Og Counter-Strike. Ja. Counter-Strike. Og Crystal. Okay. Og bilspil. Ja, bilspil. Ja. Hvorfor... Standby. Sort skærm. Hvorfor er de her spil, hvorfor er de lige netop sjove? Hvorfor er det lige, de spiller World of Warcraft eller Diablo? Og det er strategi. Det er strategi? Man skal tænke. Sjovt, men man skal tænke. Okay. Så det må gerne være noget, hvor man ligesom... der er noget bag, man skal ligesom bygge et eller andet op, eller... tænke over det. Det er taktikker og sådan noget, eller også tænke op i? Ja. Det kan bare kort, men jeg er ikke rundt, men okay. Hvis I så skal ind og spille sådan nogle gratis spil på nettet, hvad spiller I så? Jeg spiller sådan et bilspil, hvor man kører i bjergene. Hvor man kører i bjergene? Det der, hvor man kører sådan op og måske... Ja. Jeg spiller ikke så meget her. I skal ikke sådan nogle små spil på nettet? Jo, jeg spiller meget. Jo, også faktisk. Jeg vil ikke på gratis ting. Jeg spiller rigtig meget cross og hvad. Er der nogle ting, der er fede ved de spil, til grund til at spille det? Lige noget, der spiller det? Hvis det bliver, for eksempel de der crossspil og sådan noget, hvad er der, hvorfor er det lige specielt det, I vælger? Er det sjovt? Det er bare sjovt, ja. Det er meget overdrevet, fordi du kører det selv, og så ved du ligesom nogle gange, hvor man skal rette med, altså i luften og sådan noget. Okay. Så det er sådan noget lidt træning, og så det er meget sjovt. Okay. Kan jeg godt lide, når spil de sådan overdrevne? Nej, ikke altid. Nogle gange kan jeg godt. Skal det være realistisk eller overdrevet? Det må godt være begge ting. Okay. Så når I sidder på nettet og bruger jeres tid derinde, og jeg bruger rundt på nogle forskellige sider, hvad for nogle hjemmesider synes I er fede så? Er der nogle sider, I har lagt mærke til? Harper. Hvad for nogle? Harper.
Harbo. Harbo? Harbo Hotel. Hvad er det? Det er hvor du er inde på et hotel, og så kan man købe ting til sit hus. Altså, Så kommer rundt i virkelig rigtige ting, eller hvad? Nej. Jo, det er rigtige ting, men det er jo inde i computeren, ikke? Altså det vil sige, at man køber ting til sit hotel. Det er ligesom, Ja, du får et hotelværelse. det er ligesom en virtuel verden. Ligesom hvor Sims eller sådan noget? Ja, der er flere ting, som er andre. Betaler man for det? Ja, rigtigt. Rigtig penge? Ja, rigtig penge for latterligt. Hvorfor er det latterligt? Er det for meget sådan noget? Så skal man betale for en sofa og for rigtige penge. Det er dårligt. Ja, det Hvad, føler I slet ikke, I bliver snydt? Jo. Hvorfor spiller Jeg du køber så? ikke ting, jeg får ting. Får du ting? Ja, ellers hacker jeg med. Hacker? Ja, det får du til. Det koster nødvendigvis ikke noget at være med, eller hvad? Man behøver ikke betale for det. Nej, du betaler ikke noget for at være med. Eller? Hvordan fungerer det spil? Hvorfor er det sjovt? Hvordan er det kommet ind Jeg på det synes spil? faktisk, det er kedeligt. Fordi man kan bare gå rundt på og bade. Der er ikke nogen udfordringer eller noget? Overhovedet ikke. Men skal man Det er jo ligesom andre, man sidder og chatter. Nu skal du bare få andre ting til det. Okay. Hvordan er I snublet over det spil? Er det fra venner og sådan noget? Eller? Det er det nok. Ja, det er Jeg spiller også meget hundeparken til sjov. Der er forståelse. Hvad for noget? Hundeparken. Hvor du hunde går rundt, og så kan du lave ruller og chatter. Fuldstændig sammen. Mange hunde. Hvad kan du lave? Prutter og chatter? Og par. Okay, så du er en hund eller hvad? Ja, men det er sjovt. Nå, okay. Okay, fair nok. Men det var så en hjemmeside. Har I andre hjemmesider, sådan, hvor jeg synes, de er flotte, eller de er fede, eller har nogle fede farver, eller? MSN har aldrig. MSN? MSN.com? Ja. .com. Ja. Bruger I meget af det? Arto. Det er meget. Men Arto, det er mere fordi, de ting, man kan lave derinde, ikke? Eller hvad? Det er bare man kan også lave, man kan lave sin egen fejl. Kan man lave sin egen side sådan? Selv? Okay. Feature. Det er sådan noget, hvor hun opretter en profil, eller hvad? Og så... Det er ligesom MSN, men så er det bare noget mere. Han sidder og går ind på et nummer, okay? Er det den, der bor i Danmark? Nå, okay. Hvem snakker I så med? Bare jeres venner og skolekammerater? Ja, og andre. Okay. Okay. Der er ikke andre hjemmesider, lige kan komme i tanke om? Som, Jo, det Vesterbro. behøver nødvendigvis ikke være nogen, man laver noget sjovt inde på. Det kan også være nogen, der bare er flotte, de synes, der er fede. Altså sådan. Ja, Google så hvis man søger billeder, og så cross, der er nogle, der er rigtig fede. Ja, nogle billeder? Ja. Ja, der er mange forskellige ting. Okay. Men når nu vi snakker de her spil på internettet, som vi spiller, hvad for nogle hjemmesider ligger I spil på? Nice ting, Tier Games. Tier Games. 1, 2, 3 Games. 1, 2, 3 spil. Og gratis spil. Så jeg så spiller med jeres venner der? Eller Det sidder er bare... dommer, hvad det er. Nå. Okay. World Games.com. Kan I bedst lide, når det er noget, hvor I konkurrerer mod andre, eller hvor I sidder sådan og... Begge dele. Ja, det er det. Ja, okay. Vi spiller også meget mod crossmap og sådan noget. Okay. Hvor vi alle sammen spiller sammen. Ja, det er sådan. Hvad er sjovest, at spille mod hinanden, eller spille mod ligesom tid? Altså, Mod hinanden. Mod hinanden. Er Der det er sjovt? mere udfordring. er der mere udfordringer? Ja, det er meget sjovere, fordi så tænker man, der er nogen, jeg skal overleve. Okay. Så spiller I ikke mod computer, eller hvad? Ja, det gør vi nogle gange. Når der ikke er nogen spillemod, hvis de ikke gider. Eller hvis man Men ikke er det sjovt? At spille mod computer? Det er ligesom Diablo, der sidder og spiller Minecraft også med hinanden. Mod computer. Minecraft mod computer. Okay. Nu når jeg taler om Diablo og World of Warcraft og det der, ikke? Det er jo også noget, hvor I spiller mod andre, er det ikke? Jo, Inde på sammen. nettet. Sammen eller mod computerne. Men hvorfor er lige netop de spil, I spiller? Er der noget specielt fedt ved dem, I får til andre spil? Ja, noget med, at man samler ting, og man er en bestemt del. Du er en bestemt person. Ja. Og så går man rundt og finder ting og dræber nogen. Okay. Finder våben og tryllestaver